Mads! Jarl. Mads! Jarl. Det bliver vildt. Jeg kan mærke det. Ja, det er også totalt pumped. Mhm. 30 seconds until minions spawn. Lovely. Up. Invader de. Oh shit! Oh shit! Du fucked. Din morfar. Oh fuck! First blood. Great job! Oh shit! Has been slain. Vi fortsætter, kom nu! Nice! Minions has spawned. Minion has Fucking spawned! bitch. Tag ham! Pusser Ja, ham! jeg kan ikke. What the fuck is wrong with you? Martin, skal vi lige fortælle lidt mere omkring os selv? Nej. Og jeg sidder ikke i kørestol, fordi at jeg ikke kan bevæge mine ben. Det er bare fordi jeg ikke gider. Du er så klam, du er. Nu er jeg færdig! Ally has been slain. Ej, Mads. Ups. Ally has been slain. Jeg røg min Oh shit! support. Yes! Yes! Hold kæft, hvor I gode, mand. I gør mig alligevel en smule stolte. Ej, hvor har jeg ondt i isen. Det var i isen. Eller fissen. Mads, det har jeg snakket om, det der. Hvad for noget? Det der med sproget på den her kanal. Det der med at onde i fissen, når vi snakker om det. Jeg skal skide nu. Du skal ikke snakke om lort. Drøb. Det er sådan, det er. Jeg boller ham lige her med. Jeg boller dig. Han boller mig. Been slain. Fisse. Mads, alt det der fis og hoer og andet, Dejligt. andet dejligt. Ærlige ting her i livet. Er det nu, du kommer herned og så boller ham her? Det er ikke helt umuligt. Der er to nu. Ja, jeg kommer den her vej. Er I klar, eller hvad? An enemy Ja, ja. has been slain. Tag ham! Execute. Spis ham! Kan du se min idé? Ja, Kan du føle mig? ja, jeg føler dig. Hvor er du klam? Det er helt vildt. Og det skal bare være nu. Nu! Jeg løber nu, Mads. Tag ham! YOLO! Has been slain. Bitch! Jeg redder dig, Mads. Thanks. Shit, man, jeg dør nu. Been slain. Jeg tror, jeg kommer til at spille i mange år endnu. Måske ikke lige computer, men... Skal vi bolle dragen, eller hvad? Jeg skal bolde dragen, kommer du bare. Jeg har lige fået 2 kills, så kommer jeg bare. Skal vi bolde dragen, eller hvad? Skal vi ikke tage ham der i stedet for? Jo, jeg kommer herfra. Åh, for helvede, og hvor højt der er du godt den der. Been slain. Se nu det, nu bliver jeg bollet, mor. Så kommer og distrahere og slå mig. Du skal ikke lukke spillet ned, mor, fordi det er meget vigtigt, at du ikke... Fordi jeg kan blive bandet, hvis du gør det der. Gå nu med dig, mor. Du skal lave lektier. Du skal Du lave har min slet ikke tid lektie. til det der. Mor, Du har prøv nu faktisk lige. ikke tid til det. Det her Mads skulle da heller ikke med, spiller skal du alligevel. Hold kæft. Så boller vi ham, vi gør. Gadish. Du boller ikke en skid, ja. Jeg boller ham sgu da helt vildt, mand. Ej, dygtig dreng. Ja. Det var så smertefuldt, ligesom at få fingre brudt, Mads. Det er dejligt. Kom nu! An enemy has been slain. Bitch! What the fuck? Been slain. Mit andre virker ikke. Fucking. What the fuck? Hvordan er din score egentlig, Jarl? Den er... nevermind. Hvem er det, der er den bedste score på holdet der? Jeg håber fandme ikke, det er dig, så er vi fandme fortabt. Det er det faktisk. Hvorfor var det lige, at jeg skulle dø der, Jarl? Du kan sagtens tage den! Nu dør jeg. YOLO! Vi... Ej, det var træls det der. For satan, hvis han ikke lige var rendt ind i den der bus der, så jeg lige fucking knæppe ham. Bitch! Bitch. Tolo! Det er den nye YOLO. Tolo, hvad er det? Det er YOLO for helvede, jeg staver bare helvede til.
Okay, jeg tænkte bare, det er det nye. Tag tårnet. Men hvad? Med dig, du tanker. Men han står dernede for helvede. Okay, fuck det, jeg smutter. Ja, hvis du bare havde holdt dem lidt længere. Fuck dig, din nikker. Der, han er der. Ej. Jeg er bare glad for, at du ikke fik ham. Det var fucking min. Jeg er bare glad for, at det ikke sidder ved siden af dig. Fuck, man, du har fået så meget pik.